Vi vidste jo godt, den var gal. Hele sommerferien havde vi kunnet mærke, hvordan Klan ikke gled gennem vandet, som den plejede, og vores brændstofforbrug havde aldrig været større. Derfor sejlede vi lige ud foran havnen, smed ankeret, og så snorklede vi ned for at se, hvor slemt det var. I over 2 år har Klan ikke fået en ny bundmaling. Den har været op af vandet kortvarigt, blevet rengjort, og der er blevet skiftet zink. Men bundmaling, det havde den kun fået i vandlinjen. Nu var al effekt af den selvpolerende bundmaling væk, og et stort arbejde ventede. Vi er jo bare en helt almindelig familie. Vi har job, huslån og bekymringer, men vi har også en båd. Og lige på den anden side af havnemolen, der venter eventyret. Det her er På tur med Klan. Vi har taget alle mulige ting med. Vi har højtryksrenser til, når båden den bliver taget op. Så skal den højtryksrenses, og så skal vi have skrabt alle de ruer af. Og det er første år, vi nogensinde, at vi kan se, at den er fuldstændig spottet med ruer. Vi har stiger med, så vi kan komme op og ned. Vi har en støvsuger med til, når vi skal tage bundmalingen af, så vi kan få det samlet op. Så har vi selvfølgelig noget til at pudse bundmalingen af. Der har vi både skrabejern og en sliber. Så har vi alt muligt polergrej med. Vi har ting med til at ordne propellen, så det er helt... Det er helt uoverskueligt. Det er et stort arbejde, vi skal i gang med. Men det er jo noget, der skal gøres. Planen det er, når vi har fået det gjort, så propper vi båden i vandet igen, og så kan den sejle lidt over i hvert fald, inden vi skal lige op og give den en hurtig omgang. Men det her, det bliver en af de store. Nu har vi fået alle tingene ombord. Vi har smidt det alt sammen, vi skal bruge herude i forkøjen. Og så har vi delt det op i sådan nogle temaer, kan man sige, sådan at vi kommer til det, ligesom vi skal bruge det. Vi har allerlængst væk, der har vi bundmalingen, og det er fordi, det er det sidste, vi skal gøre, inden den skal i vandet. Så bundmaler vi den. Vi har her, der har vi polering, sammen, således at det er nemt at gå til, når vi skal bruge det. Vi har... Her bagved mig har vi ting, vi skal bruge til, når vi skal kigge på vores propel. Og over her i den anden side, der har vi faktisk det, vi skal bruge allermest. Det er simpelthen pudsegrej, eller slibegrej til at få bundmaling af. Støvsuger, sliber, skrabejern. Og så muskler. Men dem tager jeg lige med mig hjem. Og så er vi sådan set klar. Næste projekt, det er at få forsejl af, fordi vi foretrækker faktisk, at den ikke står med forsejl på, når vi skal stå på land i så mange dage. Men det er Sascha, der klarer det. Og det foretages jo heroppe, så imens Dennis han er på vej ud til at gøre klar, jamen, så har jeg allerede sat mig klar heroppe til at tage imod. Og så skal vi jo selvfølgelig have forsejlet ned. Nu er det blevet dagen, hvor vi skal have båden op. Vejret det er blevet lidt mere efterårsagtigt, som man kan se. Det har regnet hele dagen. Lige nu er der et lille ophold, men der skulle nok komme noget mere regn. Heldigvis er der ingen vind, hvilket gør det noget lettere at få båden op, når vi skal have den op med kranen. Vi skal have den op. Vi ved allerede nu, at den er fyldt med begroning, så det her det bliver vores vigtigste arbejdsredskab i dag. Og så sammen med en højtryksrenser, så skal vi have alle roer skrabt af. Så der bliver rigeligt at se til. Det er en af de ting, som jeg er spændt på. Nu har vi jo set båden under vandet, men når den kommer op, så bliver det helt sikkert en anden sag. Klan er kommet op af vandet, og vi fik bekræftet det, vi regnede med. Den er... Ja, man har jo før set både, der har haft mere begroning, ikke? Men der er altså virkelig meget vand. Eller hvad hedder det, begroning her? Roer over hele roer, selv med skrab det på vin. Der er muslinger. Propellen
Propellen, den er også fyldt med roer. Hvilket jo gjorde, at vi mistede den her knop, når vi sejlede med motor. Til gengæld kan jeg se, at vi stadigvæk har zink på. Heroppe under, jeg kan simpelthen ikke huske, hvad den hedder. Den er også helt fyldt. Jeg kan rigtig finde ud af, om det er ren muslinger, eller om det rent faktisk også er sådan en gummiklap. Og så er kølen, den er også godt fyldt. Så nu hedder det vandsjaskeri og skrabeplaskeri. Nej, omvendt. Det ved jeg ikke. Det er i hvert fald masser af arbejde. Det lugter. Det lugter rigtig grimt lige nu. Jeg vil godt sige, at min umiddelbare reaktion, da jeg så båden komme op af vandet, det var, at der var ruer på. Der var flere, end jeg havde forventet, og der var heldigvis også færre, end jeg havde frygtet. Jeg fandt så ud af, at ved at Dennis han spuler båden, og jeg så bagefter står med den her og skraber løs, jamen så ryger roerne faktisk meget lettere, end jeg regner med. Så mit bedste bud er, at det vil tage cirka 2 timer at fjerne alle roerne, som der er på båden, efter den ligger i vandet i, hvad regner vi ud til at være? Var det 2,5 år reelt fra sidste bundmaling. Så det er ikke så slemt, som jeg havde regnet med. Og lige nu, der kan jeg godt indrømme at sige, at det tisser ned for moder natur. Og i virkeligheden gør det ikke noget, fordi så lugter det bare en my mindre fisk. Så det er varmt, det regner, vi får fjernet det her, det lugter ikke alverdens. Det er imponerende, at sådan et lille stykke værktøj kan yde så stor indsats og en lille smule armkraft oveni. Det har kun taget os omkring 2 timer at få skrabet det hele af båden, mens Dennis så også har spulet og hjulpet en lille smule med at skrabe. Det er gået meget hurtigere, end jeg havde forventet. Så man siger altid boatwork, det tager en whole lot of time. Jeg er faktisk overrasket over, at det har taget kortere tid, end jeg har regnet med. Så 1 plus, vi bliver nødt til at have plus på kontoen, for der kommer nok nogle minuser senere. Og jeg kan allerede fortælle om 1 minus, vi har opdaget. Og den sidder lige her. Her, der burde jo i bund og grund sidde sådan en plastikkappe, så der ligesom går hernede fra og så op og hele vejen rundt. Da vi tog båden op, der tænkte vi lidt om, den er nok bare fyldt med muslinger og ruer, så vi ikke rigtig kan få øje på det. Og da vi så kom hen til den, så er den der ikke. Så den er forsvundet. Så fik vi det første minus, så vi står stadigvæk 0-0. Da vi er færdige med højtryksrenseren og spartler, står vi tilbage med en bund, der ser nogenlunde ud. Så har vi lige vandlinjen. Her har vi et lag af døde og indtørrede alger, og de forsvinder ikke med højtryksrenseren. De er heller ikke sådan lige at knuppe af. Det er vores erfaring, at de kan fjernes med rubbing, men det kræver en del arbejde. Derfor får vi lidt hjælp af kemi. Det er det her, jeg ved sgu ikke hvad det hedder. Y10 står der, vi bruger. Og det er altså noget ret hissigt slag, så det er ikke noget, du skal få i øjnene. Siger jeg, så står jeg her og står uden briller. Men jeg kan ikke finde nogen sikkerhedsbriller, så jeg holder mig bare langt væk fra det. Det er jo ikke sådan, at det ætser. Man kan godt se, at det lige tager det værste farven ude på penslen. Nu skal vi lige skylle fingrene bagefter. Men det skal sidde i cirka 10 minutter. Og nu er problemet, at alting er jo simpelthen så vådt. Fordi det regner helt vildt i dag. Derfor har jeg svært ved at sådan... Den er faktisk lige lidt tør. Nej, det er det egentlig ikke. Så jeg er egentlig svært ved at få det til at blive siddende. Men der er meget af det, der er blevet taget. Man kan se, at det rent faktisk virker. Så det er jo godt. Nej.
Det er ikke Sasha, der har slået mig, fordi jeg er langsom til at arbejde. Det er simpelthen bare det her bådmaling, der er over det hele. Og det kan ikke undgås, når det lige kommer op. Det regner igen, og derfor det er ikke det helt store, vi kan lave i dag. Vi har fået højtryksrenset bunden, og så har vi fået klaret vandlinjene. Men det er drivvådt hernede. Alt er vådt. Så nu var det ikke længe, før jeg kalder dagen, ikke? Og så må vi sige, at det var det. Det næste projekt, det involverer en støvsuger og et skraver. Og det fungerer bare ikke særlig godt i vandpytter. Jeg er gået i gang med at skrabe bunden nu, og det foregår med skrabejern med en skarp klinge på, og så er der en støvsuger på. Jeg havde egentlig fået at vide, at det er exceptionelt hårdt, og jamen altså, du skal da også bruge nogle muskler, det er der ingen tvivl om, men jeg synes egentlig, at det kører ret nemt, altså den kører rigtig igennem den her. Jeg er faktisk lidt imponeret over det. Jeg har også en excentersliber med, men indtil videre har jeg ikke haft brug for den. Den her, den kommer rigtig i bund. Så det tror jeg bare, jeg vil fortsætte lidt med. Så blev det frokosttid, og vi er krøbet i læ heroppe i sejlklubben. Det er nu rart at komme lige lidt væk fra vinden af, for det blæser helt vildt derude i dag, og det betyder jo så, at det larmer absurd meget, så er det rart at komme lige ind og få lidt ro. Så nu skal der lige lidt energi ind, og så giver vi den gas noget videre. Det bliver fedt. Vi er nu startet på dag 2. Det er et par dages tid siden, vi tog båden op. Dennis er allerede godt i gang ned med bunden. Hvis I hører nogle rigtig irriterende lyde, så er det simpelthen fordi, han er i gang med at skrabe bundmaling af. Fordi der er gået et par dage, så har jeg lige taget det resterende zink af skruen. Og grunden til, at jeg står helt nede i bunden og siger det her, det er simpelthen fordi lige nu der er en middelvind på 17 meter i sekundet. Så hvis jeg skulle sige det til kameraet ude, hvor jeg har selve... jeg klargjort det hele, jamen så vil I bare kunne høre blæsvejr. Så nu siger jeg det lige hernede, og så prøver jeg lige at filme, hvad det er, jeg gør med de resterende ting deroppe. Vi er jo på land lige nu, så Dennis han står nede under båden og er godt i gang med at begynde at skrave bundmaling af. Altså det er cirka 20-25 års maling, som der er i bunden af vores båd. Imens så står jeg heroppe, og jeg har taget jeg har simpelthen taget zinken her, det resterende zink, der var tilbage. Og som I kan se, så er der en hulens masse rur på her. Men i stedet for at bruge kræfter på ligesom at tage det af, så tager jeg altså den nemme løsning. Ganske almindelig læreredike. Bare pøse det ud over. Så nu begynder jeg bare at hælde eddike på. Jeg hælder en del af dem her på, så jeg slukker lige kameraet, mens jeg har gang i det. Så lugter det godt og grundigt af eddike. For lige sådan at toppe af, så lader jeg lige sådan ekstra 2 liter vand oveni, ligesom for at gøre lidt, så jeg lige kan komme op og ramme toppen af den her. Og det eneste, der så jeg gør nu, det er bare at lægge låget på, og så lade eddiken tage sit arbejde hen over roerne.
vi slutter for i dag. Klokken den er ved at være 4, og vi var hernede ved... Ja, vi var nok nede ved 8-tiden. 2 er sådan... støvsugerposer blev det til at fylde. Og så er der noget i støvsugeren også. Nu kommer regnen, og så bliver det bare træls. I morgen der bliver det tørvejr, så bliver det, kan vi ordne det sidste. Vi er kommet sindssygt langt, også i forhold til hvad vi regnede med. Jeg tror vi måske er 3/4 af at have hele skroget skrabt ned. Og det var noget jeg havde regnet med, at jeg skulle bruge 4 dage på, men det kører bare rigtig godt. Så nu slutter vi for i dag. Men det er fedt, vi kommer rigtig langt. Og har fået virkelig meget gammel maling af. Så er det dag 3. Men ikke i streg. Det er dag 2 i streg, og vi er... Ja, klokken den er ved at være 11. Vi er kommet lidt sent i gang i dag, fordi vi skulle lige ud forbi brødbutikken og købe nogle af de ting, som vi manglede. Og det gjorde nu egentlig heller ikke noget at få sovet lidt ekstra. Vi kunne begge to grine lidt her i morges, fordi at det gør ondt i hele kroppen. Vi kunne ikke rigtig finde en muskel på vores krop, hvor det ikke gjorde ondt. Og det var faktisk på en eller anden måde lidt sjovt. Båden, hvis man kigger her rundt, jamen så ligner den jo som sædvanligt. Altså, det ser jo, altså alt er et stort kaos. Og det er jo normalt, når man er i gang med de her bådprojekter. Altså, uanset man har den bedste intention om at holde det pænt, ikke? Jamen så det kommer bare til at ligne lort med i løbet af 0,5. Nu skal jeg lige have arbejdstøjet på, og så skal jeg ned og skrabe noget mere. Jeg kan heller ikke holde kameraet meget længere, fordi mine muskler kan gå ondt, så det skal nok blive super duper at komme til at skrabe. Det er... Jeg håber, I kan høre noget der, fordi vinden den kommer, sådan så det faktisk rammer lige direkte ind i mikrofonen. Men jeg prøver lige at tale lidt højere, og Dennis larmer også en smule nedunder. Men vi er kommet til dag 2 på skruen. Og i dag der er det store pussedag. Skruen har nu ligget en små 24 timer i den her ganske almindelige lageredike, som man også vil bruge til andre ting i køkkenet. Og det der er det fede ved det er, at vi har gjort det her flere gange før. Og det er, at nu falder det af. Jeg kan se, at der er rigtig mange af rurerne, de er faktisk mere eller mindre gået i opløsning. Der er ikke rigtig noget, der sidder fast, og hvis jeg kører mine fingre hen over det, jamen så glider rurerne af, og det der er i overfladen. Så det er... Jeg bliver nødt til at sige, at man bliver lidt ligesom en lille barn, der lige sidder og piller sådan nogle små ting fra, som der sidder fast. Så det kommer jeg lige til at hygge med. Putter fingrene i det, og jeg vasker selvfølgelig fingrene bagefter. Men det nemmeste, det er simpelthen bare at sidde og nuller det med fingrene. Så går vi i gang. Altså, det glider af som en leg. Så er skruen fået fjernet roer og det hele, og så skal den lige ned og fastvandsskylles. Og sådan ser det ud, når roerne og det er væk på skruen. Altså, den ser jo som sådan ikke ren ud. Der er der lidt, der sidder der. Det skal jeg nok få af. Den ser som sådan ikke ren ud. Men nu bliver den lige skyllet i vand, og så kan jeg begynde at pusse på den. Så nu skal vi lige hejse den ned fra båden i første ombæring og få den skyllet ren, og så tager den med op igen og pusser løs på den. Så kommer vi til den sjoveste del, når man er i gang med det her. Og det er det, jeg plejer at kalde det magiske moment, fordi det er jo her, hvor man får lov til at se resultatet af ens arbejde. Så nu er det bare langsomt at gnide brassoen af, og så kommer der et rigtig, rigtig flot resultat. Så bliver jeg simpelthen færdig med at skrave hele skroget.
Jeg ved ikke, hvor mange dage, eller hvor mange timer jeg har brugt på det. 10 måske. Det passer meget godt. Det næste projekt, det bliver med excentersliberen, og så lige, slibe det sidste af, bare lige for at få det udlignet. Og når det så er gjort, så skal jeg, så de steder, hvor der er kommet nogle hakker, eller der var nogle hakker, der får den en gang primer, og måske nogle steder også noget epoxyfiller. Men det er fantastisk. Færdig med skravejernet. Det er jeg meget glad for. Hold kæft, hvor det hårdt. Jeg tror heller ikke, det bliver nemmere med excentersliberen, men den skal jeg ikke sådan bevæge. Den hjælper mig noget. Det er bare, at man skal holde den på i nogle lavt trælse vinkler. Men nu er det klaret. Jeg har nok fået, lad mig mærke, måske omkring 12-15 kilo slibestøv af allerede nu. Så det er fedt. Sådan her ser det ud. Jeg tror, at det her er et rigtig godt sted at slutte denne uges afsnit. Følg med igen næste uge, hvor mere hårdt arbejde venter, så vi kan få Klan i vandet igen. Vi ses.